Jeg tror på, at vi selv skal bestemme over vores krop. Jeg tror på informeret samtykke, når man laver kirurgiske indgreb. Derfor støtter jeg op om en 18-årigs aldersgrænse for omskæring. Og det gælder både drengeomskæring og selvfølgelig også pigeomskæring. Jeg stiller op til Folketinget for Alternativet. Jeg stiller op på Fyn. Jeg hedder Line Gæsø.